Så er vi kommet til eftermiddagens sidste nummer. Og ja, der er et nummer, og det er igen, at vi har lavet et nummer lidt om. Og denne gang er det You Give Me Fever, det er gået ud over. Og det hedder nu Du Giver Mig Tyndskid. Ja. Laver du en rytme, Bjørn? Sådan en... Laver en lille rytme. Rytme. Jeg kan ikke eksistere, ikke leve uden dig. Ikke kun min hjerte banker, der er meget mere, der rører sig i mig. Mig tyndskid, når du kysser. Tyndskid, når du holder mig tæt. Ah, tyndskid, på mit lage, jeg elsker bedst på et toilet. Bare at du kommer gående, det vender med min strakse rumstil. Lægger blidt din arm omkring mig. Og så vil jeg jo godt, hvad der sker. Du giver mig tyndskid, når du kysser. Tyndskid, når du holder mig tæt. Ah, tyndskid, på mit læge. Jeg elsker bedst på et toilet. Jeg kan ikke helt forstå det. Hvad det er, du ser i mig. Du kan udstå lugten, for den er færdig med noget for sig. Du giver mig tyndskid, og du kysser. Tyndskid, og du holder mig tæt. Ah, tyndskid, på mit læge. Jeg elsker bedst på et toilet. Nogle mænd går mest i læder. Mange folk har sæver i det. Ah, og korset på. Og så er det dem som mig, der bruger flere. Og du giver mig tyndskid, når du kysser. Tyndskid, når du holder mig tæt. Tyndskid, på mit lage. Jeg elsker bedst på et toilet. Ja, jeg gør så. Jeg elsker bedst på et toilet. Ja, jeg gør så. Jeg elsker bedst på et toilet.